Okay, vi vil gerne finde funktionstilvæksten, som er defineret som f af x0 plus h minus f af x0. Vi starter med at sætte x0 plus h ind på x's plads i den her givet ligning, så den kommer til at hedde 1 over x0 plus h, og så er det derefter x0 også ind på x's plads i denne ligning, så der til sidst kommer til at stå 1 over x0 plus h minus 1 over x0. Nu vil jeg gerne finde fællesnævner, og ganger derfor med x0 både i tæller og nævner på den her bryg, og ganger med x0 plus h både i tæller og nævner på den her bryg. Så lægger jeg bryggerne sammen, så der for oven kommer til at stå x0, så der i tælleren kommer til at stå x0 minus x0 plus h, og i nævneren der ganger jeg x0 ind i parentes, så den kommer til at hedde x0 i anden plus x0h. Jeg ophæver nu minusparentesen, så der kommer til at stå x0 minus x0 minus h. x0 minus x0 ophæver hinanden, så den funktionstilvæksten til sidst kommer til at hedde minus h over x0 i anden plus x0h. Det var så trin 1 i tretrinsreglen. Okay, så til trin 2. Her vil jeg gerne finde differenskvotienten, og det gør jeg ved at sige funktionstilvæksten divideret med h. Og jeg fandt jo frem til i trin 1, at funktionstilvæksten var minus h over x0 i anden plus x0h. Det sætter jeg så ind og dividerer med h. Da jeg jo kan se, at jeg skal både dividere minus h med x0 i anden plus x0h og h, så er det lige meget hvilken rækkefølge jeg gør det i, eller det spiller ingen rolle. Og jeg kan se, at minus h divideret med h, det giver minus 1. Så nu har jeg det til en normal ryg, hvor den så kommer til at hedde, differenskvotienten er lige med minus 1 over x0 i anden plus x0h. Og så videre til trin 3, hvor vi så kan se, at differenskvotienten går mod minus 1 over x0 i anden, fordi h går mod 0. Det kan også skrives som, at grænseværdien for differenskvotienten er minus 1 over x0 i anden. Vi har så fundet frem til, at f er differentiabel i x0, hvis funktionen er kontinuer. Det vil så sige, at differenskvotienten, som er f-mærke af x0, er lig med minus 1 over x0 i anden.